Det er tidlig morgen i Givskud Zoo, og dyrepasser Ville Vinding er mødt på arbejde for en halv time siden. Han har lige talt og tjekket sine løver, så nu skal han ud og se til nogle af alle sine andre dyr. Flamingoerne for eksempel. Det er koldt i dag, men det er de store fugle, der er ligeglade med. Hvad med om vinteren, Ville, med flamingoerne? Flamingoer kommer ind, hvis det, der ligesom er tegn til frostvejr. Hvis der kommer is på vandet, så kommer de ind om natten. Men ellers så bliver de ude så længe som overhovedet muligt. Flamingoer kan jo godt stå ude, selvom det er rigtig koldt. De tager deres ben ikke skade eller fødder skade. Men det, der er farligt ved flamingoerne, det er, hvis der kommer is på vandet, og de så kommer ud på det og skøjter rundt på det med de lange ben der, så kan de altså rigtig komme til skade. Så det er en utrolig speciel fugl. Altså, den tåler nogle ting, som ingen andre dyr tåler. Altså, de der saltsøer og svovlsøer, som de yngler i, og sådan noget, der er ingen andre dyr, der rigtig kan leve der. Og alligevel så tåler den også at komme herop, hvor det er forholdsvis koldt og det hele. Fantastiske dyr. Givskud Zoo har to arter, chilensk flamingo og afrikansk dværgflamingo. Flamingoer lever i kolonier helt ned til et par dusin fugle, mens nogle kolonier består af over 1 million. Når flamingoen søger føde i vandet, siger den maden fra igennem lameller, den har langs næbets underkant, imens den med hurtige bevægelser med tungen pumper vandet ud igen.